I dette forsøg har vi en laser, som bliver diffrakteret igennem et gitter. Ud fra dette vil vi gerne måle bølgelængden, og vi vil gerne vise en lineær sammenhæng. Det synlige lys er en del af det elektromagnetiske spektrum, og er det lys, som det menneskelige øje er i stand til at opfatte. Bølgelængden for det synlige lys ligger imellem intervallet fra ca. 400 nanometer til ca. 750 nanometer. Bølgerne er korte og nede under en millionedel meter, men til gengæld er de elektriske og magnetiske svingninger i lysbølgen meget hurtige. Ud fra det her kan vi beregne nogle egenskaber. Vi kan fx beregne bølgelængden, som er hvor lang der er fra bølgetop til bølgetop eller fra bølgedag til bølgedag. Vi kan også beregne frekvensen, som er hvor mange gange bølgen svinger op og ned per sekund, og vi kan beregne udbredelseshastigheden, som er hvor hurtigt en rejsende bølge udbredes. Frekvensen og udbredelseshastigheden har en sammenhæng, og den kan vi putte ind i en ligning, som er bølgeligningen. Og vi finder bølgeligningen ved at vi dividerer frekvens med lambda. Interferens. Konstruktiv og destruktiv. Konstruktiv interferens forekommer, hvis bølgernes toppe møder hinanden på samme tid, og dermed forstærker bølgerne i hinanden. Destruktiv interferens forekommer, hvis bølgedal og bølgetop mødes på samme tid, og dermed svækker bølgerne hinanden. Det kan man se på den her simulator, hvor de gule farver møder hinanden, som illustrerer bølgetoppene, og dermed forstærker hinanden. Der er så konstruktiv interferens. Der forekommer destruktiv interferens på simulatoren, hvor den gule og den sorte farve møder hinanden, da det dermed er bølgetop og bølgedal, der rammer hinanden, og dermed svækker bølgerne hinanden. Diffraktion er et udtryk for, når bølger eller lys brydes gennem et gitter. Det kan man også se på den her simulator. Når jeg stiller et gitter op, så kan man se, at bølgerne spalter sig. Her har vi vores forsøgsopstilling oppefra, og ud fra 3 billeder, der vil jeg forklare, hvad nogle forskellige enheder betyder for vores forsøg. Her der kan vi se fint, at laseren den bliver diffrakteret igennem gitteret. Og herude der kan vi se en enhed M, som er vores ordner. M er lige med 0, det er vores centerprik, og så kan vi gå ud fra højre side eller på venstre side. Og der kan vi fx gå ud til M er lige med 1, og det er orden 1, eller M er lige med 2, som er vores orden 2. På vores andet billede her kan vi se enheden X, enheden L og enheden Phi. Enheden X er, hvor langt der er imellem centerprikken og ud til de forskellige ordner. Enheden L er, hvor langt der er fra gitteret ind til væggen. Og enheden Phi viser vinklen imellem centerprikken og de forskellige ordner. Som I kan se her, er der en vinkel imellem centerprikken og orden 1, og en vinkel imellem centerprikken og orden 2. Her på det sidste billede, der kan vi se enheden D, som viser, hvor langt der er imellem de forskellige gitterlinjer i gitteret. Her kan vi se Katja, som måler afstanden fra centerprikken ud til de forskellige ordner. Okay, her der kan vi se vores centerpræg, og så går vi ud til første orden, og der er der 13 cm. Og centerprækken til anden orden, der er 26 cm. Og på centerprækken og tredje orden, der er der 40 cm. Vi skal forklare, hvad vi vil beregne ud fra vores målte data og beskrive, hvordan vi gør det. Ud fra den data, vi målte under forsøget, vil vi beregne phi, som er afbøjningsvinkelen, samt bølgelængden lambda, som er afstanden fra bølgetop til bølgetop. Vi vil beregne phi ud fra formlen phi lige med tangens til minus første, parentes x divideret med l, parentes, hvor x er afstanden fra centerprikken til den orden, vi målte, og l er afstanden fra gitteret til centerprikken på væggen. Herefter beregner vi delta s, for senere at kunne beregne bølgelængden lambda. For at beregne delta s benytter vi formlen delta s lige med d gange sinus til vinklen phi, hvor d er 10.000 nanometer, som er afstanden mellem gitterlinjerne i gitteret. Herefter benytter vi den beregnede delta s for at beregne bølgelængden lambda. For at beregne bølgelængden lambda benytter man formlen lambda lige med delta s divideret med m, som er orden. Og orden er det her tilfældet 1. Her kan vi så se formlerne for henholdsvis phi, delta s og lambda.
Vi skal bestemme bølgelængden af laseren ud fra måling af en enkelt diffraktionsorden. Vi vil udregne bølgelængden ud fra første orden på venstre side af centerprikken. Vi starter med at beregne phi. Vi ved, at afstanden fra centerprikken og ud til første orden er 13 cm, som vi omregner til nanometer. Det her er x. Det her tal dividerer vi så med L, som er afstanden fra gitteret og til centerprikken, som vi måler til 238 cm. Det tal omregner vi også til nanometer. Ved at dividere de her to tal får vi phi, som er lig med 3,13 grader. Herefter udregner vi delta S ved at gange d, som er 10.000, med sinus til vinkel ø. Sinus til vinkel ø er sinus parentes 13,3 grader parentes slut. Her får vi 546 nanometer. For at finde bølgelængden lambda dividerer vi delta S, som vi fik til 546 nanometer, med den orden vi beregner på. Ordenen er derfor for første orden, og derfor dividerer vi 546 med 1. Vi får derfor 546 nanometer, altså bølgelængden er 546 nanometer. Vi kan se på skalaen over det synlige spektrum, at en bølgelængde på 546 nanometer svarer til et grønt lys. Vores laser, den var også grøn, så den bølgelængde, som vi har beregnet, skal give et grønt lys, hvilket stemmer overens med den grønne laser, vi brugte til at sende lyset gennem gitteret og dermed få de grønne prikker på væggen, som afgav de forskellige ordener. Vi har udarbejdet en lineær regression, der viser sammenhængen mellem m og sinus til vinkel phi ud fra ordenen. Ud fra den her lineære regression kan vi så aflæse konstanten a, som vi skal bruge i vores beregninger af bølgelængden. Vi kan også se et præcist gennemsnit af lambda ud fra vores graf. Ud fra R2-værdien, som er 0,99, kunne vi se, at der var en god tilnærmelse mellem graferne og datapunkterne. Dermed kan vi altså se, at der er lineær sammenhæng mellem de to variable m og sinus til vinkel phi ud fra ordenen. Vi vil nu fortælle om diskussion og konklusion. Vi har under udarbejdelsen af vores forsøg fundet frem til 2 faktorer, der begge kunne medføre usikre målinger, altså 2 fejlkilder. Den første er, at det var svært at måle ordnerne helt præcis, og den anden var, at laseren ikke stod vinkelret på gitteret. Og de her 2 faktorer kan altså spille ind, når vi senere hen skal foretage vores beregninger, og altså give usikre beregninger. Det vi kan konkludere på baggrund af vores beregnede data og vores forsøg, er, at vi kan på baggrund af vores beregning af bølgelængden, som altså var 546 nanometer, konkludere, at vores lasers farve var grøn. Og det passer også med det her farvespektrum, som vi har fundet med, at en bølgelængde i nanometer på 546 passer med en grøn farve. Vi kan også konkludere på baggrund af vores beregnede lineære regression, at der er en lineær sammenhæng mellem m, som er den uafhængige variabel, og sinus til vinkel phi, som er den afhængige variabel.